er på vej til Vejers Van Life and Barbecue. Men vi er på vej til Vejers Van Life and Barbecue. Og heldigvis så er det blevet tørre vejr, og solen den skinner lidt, fordi det har øsregnet hele dagen. Ja, det er øsregnet næsten hele ugen. Ja. Så, men nu er vi altså på vej derover. Vi har kun en enkelt overnatning. Men det skal nok blive hyggeligt. Og vi har bagsædet tomt den her gang. Ja. Hunden er i pension. Så må vi se, om du kan finde os vej. Ja. Deroppe er den første vej ind der. Der ligger nogle pladser her. Så er vi ankommet. Ja. Det er Vejers. Solen skinner, og vi er på plads 827. Og? Og vi skal op og spise. Noget buffet. Noget buffet. Vi så, at de havde noget hattegris, der rullede rundt. Der stod vegansk options også. Forhåbentlig også noget vegetarer, ja. Jamen det stod der nemlig også. Der var masser af vegetarer mad deroppe. De stod og var ved at fylde i alle fadene nu her. Så det kan da godt være, at vi bare skal gå i teltet. Det er varmt. Hej. Hej, hej. Ja. Det er dig. Efter aftensmaden besluttede vi os for at kigge lidt på boderne. Der var nok møg sand hernede under. Nej, den der måtte der. Nej, den er fin at have på. Også hvis vi kommer ind med mudder og stoler og sådan noget. Sådan. Så tror jeg faktisk, det både er pænt og hundesikret. Yes. På grund af den der sandbanke, man kan se der uden for vinduet, så har vi lige sådan et lille... Det er rigtigt. Vores eget der. Det er også en fin der. Plads, ja. Bortset fra, at de skriger derovre. Jo, jo. Altså, skidt for det. Men det holder de vel med, når det bliver sengetid. Og med bilen gjort klar til overnatning, besluttede vi os for at gå i teltet og kigge. Hører musikken i baggrunden endnu? Ja. Netop hjemkommet fra teltet. Hyggelig aften med musik. Og andre vanlifere. Ja, det var faktisk lidt sjovt at løbe ind i ikke bare Louise, men også alle dem, hun kendte. Mm. Og fik sagt hej til dem. Mm.
så tror jeg, det er en halv time, hvis ikke det er 3 kvarter siden, at ham, der spiller lige nu, han begyndte at sige, at det er ved at være sidste nummer. Så han blev så glad, fordi folk de dansede. Ja, jeg endelig begyndte at danse, ja. Så, ja. Så det er spændende, hvor lang tid festen bliver ved. Vi ligger så langt væk, det ikke rigtig generer os. Mm-mm. Og vi fik spist lidt mad. Ja. Det var lidt en forhastet dag i dag, fordi det er noget, man skal på arbejde og sådan noget. Så jeg tænker, at i morgen bliver jeg tur rundt og kigge på fine camper. Mm. Og så er jeg spændt på, hvor koldt det er i nat. Ja, det skal nok gå. Der er stjerneklart i hvert fald lige nu, så der er ingen skyer. Det plejer desværre her i foråret at betyde, at det bliver koldt. Så slukker vi lyset, og så siger vi godnat. Godnat. Ja, den er fin, ja. Meget gerne, ja. Ja, tak. Ja. Godmorgen. Klokken er 9, og vi er ved at gøre klar til morgenmad. Og det er enormt tydeligt, at vi ikke har hundene med. Fordi klokken er 9, vi har ikke været i bad, vi har ikke spist morgenmad. Vi har egentlig bare vågnet stille og roligt og hygget os. Og normalt, når klokken er 9, så har vi været i bad og gået med hunde. Nogle gange så er vi faktisk allerede ude at køre igen. Så. Det var en helt ny oplevelse. Og så tænker jeg, at vi skal ikke en god tur rundt og kigge på alle de fede camper, der er rundt omkring her. Og med fede, der mener vi nok ikke sprit nye. Det er så pladsen. Du skal ikke dreje så hurtigt. Undskyld. Der er en brandbil dernede. Bygget om. Og en gammel orange dernede, det er noget af det, der er det fede her. Det er alle de forskellige modeller, der er. Kylling hedder det. Selvfølgelig må det. Så er vi på vej hjem med. Det blev en forkortet weekend, jo, fordi vi har lige noget konfirmation i morgen, så og Benny havde arbejde fredag. Men det var en hyggelig lille tur. Og hilse på Louise. Louise og Kalle-gruppen. Og nogle af Louises venner. Ja. Andre banelifer. Ja, så det var hyggeligt. Så nu vil vi køre hjem. Skyerne er også kommet. Ja. Kører hjem og slap af, og så er vi klar til konfirmationen i morgen. Så nu kører Solvej hjem og hviler.